Jeg har længe ønsket at trække mig tilbage, og jeg vil benytte en gunstig lejlighed til at gøre det. Simpelthen rystende. Og det er også rystende. Altså, kan jeg skælde statsministeren ud, for jeg kan helt godt lide statsministeren. Da Centrumdemokraternes ordfører har fået taleforbud, ikke af gruppeformanden, men af sin læge. Ærede ting. Det her, det er godt nok det længste revynummer, jeg nogensinde har været med i. Så er der ingen, der skal undre sig over, hvad fru Pia Kjærsgaards menneskesyn er. For det er ganske enkelt. Vi har overmennesker, og vi har undermennesker. Altså det, jeg oplevede lige her på talerstolen, det var da, hvad jeg vil kalde en svater. Jeg vil ikke sige en led svater, fordi jeg synes ikke, det er et godt sprogbrug. Og derfor siger jeg til Dansk Folkeparti, uanset hvor mange anstrengelser man gør sig, set med mine øjne, stuerene, det bliver I aldrig. Jeg synes, at islam i den, med de tendenser, vi har set, med de fundamentalistiske tendenser, bør bekæmpes i allerhøjeste grad. Dermed stod fru Pia Kjærsgaard her på talerstolen og overtrådte den danske grundlov, som hun højtideligt har skrevet under på, at hun vil overholde. Der er medlemmer, der begærer ordet ved at knipse med fingrene. Der er nødt til at sige, det behøver man ikke. Det er et parlament, ikke et udskænkningssted. I lørdags, der sad jeg, tror jeg, som mange andre danskere, og så Olsenbanden. Og undervejs i filmen, der kommer jeg til at tænke på statsministeren. Dynamit Anders er klar.